Hej børn, og velkommen til 7. B's hjernedyrhjørne. Vi har 2. Det her er den ene. Og det her, det er helt vildt. Ja. Vi skal lave noget kung fu i dag. Vi skal så lave noget kung fu i dag. Og så skal vi med bare The Crane. Også det. Er du noget, du vil sige i dag, Flindermand? Nej. Du må da have et eller andet, du gerne vil snakke om. Jeg glæder mig bare til at se folk lave kung fu. Ja. I vidste måske ikke, det er jo Pandaman, han er meget god til kung fu. Og det er altså et beskidt prik, det her Peter Plus. Du må ikke prikke frøen i øjet, så bliver frøen kæmpe. Kung fu! Nu skal du bære søde Peter Plus. Det var jo ikke hans skyld. Han vidste jo ikke, man ikke må gøre sådan noget. Jeg kan slemme. Det må man leve, det der. Det går. Det går. Ja, så skal vi lige klare det vores. Det bærer. Så er vi glade. Men nu synes jeg lige, at aben Monkey skal vælge en, den gerne vil slås imod. Af dine fine små venner, der du gerne vil slås imod. Peter Plus, jeg sagde altså nej, den måde du ikke. Hvad for kajt? Jeg er nødt til lige at afbryde en kort pause, fordi jeg tror, vi skal have Peter Plus til læge. Hej igen, så. Jeg har lige fået den terapi, den er okay. Og han kommer faktisk tilbage lige nu. Det er Monkey, hvad laver du? Du sagde, at jeg skulle vælge en modstand, så valgte jeg Peter Plus. Jamen, du kan altså ikke lige vælge Peter Plus lige nu. Peter Plus skal lige sige noget. Men lige om lidt, så må du godt slås imod Peter Plus. Jeg vil gerne sige, der sker alle sammen. Røvhunder. Der var alt for meget. Det er rigtig flot, Peter Plus. Det er meget god. Det er rigtig fint. Kan vi lige få Kaj herinde igen? Fordi ved du hvad, jeg synes nu, du skal sige undskyld til Kaj. Det var det var næsten i forsen, de der. Hvad er du okay? Jeg har lyst til mad og Peter Plus. Det må du godt. Jeg har bange. Jeg tror, det kører. Jamen, ja. Nu skal du være så sikker. Jamen, Peter Plus, han har jo ikke gjort dig noget. Jamen, vær nu sød. Peter Plus, så kom her. Christian. Kan du høre mig? Hallo? Peter Plus. Jeg tror, vi skal have Christian og Pandaman til lægen. Jeg tror ikke, det er ude i orden over det. Har I taget billeder, eller har I kun taget Pandaman. Nej. Nu lidt, så kommer der nogle meget med en meget spændende trøje. Det bliver sådan en, som så spænder frem lidt fast. Nej, men Peter Plus, han
Det er hende. Du skal bare ryge rigtig stærkt stadig nu. Prøv at se, du har reddet kapsien arm af. Okay, hvad er det, han laver? Jeg tror ikke, han har gjort det. Må jeg lige se det? Vent lige lidt. Han har ingen fuld. Det her er en meget fuld. Det her er en meget fuld. Peter synes, at jeg klinger et eller andet, fordi jeg skulle irritere. Nu begraver jeg ham. Du slog efter mig. Okay, det var det. Nu slår jeg dig ihjel. Er I færdig med et smartboard? Det er fordi, at man ikke bliver sød. Du har slået ham ihjel. Peter Plys er død. Det var jo ikke en, der Peter ham tak alligevel. Træk mig lige fra. Det vil svin, du slår ham ihjel. Nej. Træk mig ind. Ej, okay, det er det. Jeg blev faktisk færdig. Der er nok, der er død nu. Jamen, det kan du ikke. Jeg har en ting her. Jeg vil ikke se halvt snor på en her. Andrea har jo ikke gjort noget. Men det har jeg. Og alle ved, hvad Kaj og Andrea, de laver i pauserne. Ja, men det er da meget muligt. Du kan da ikke bare slå Andrea ihjel. Vi snakker om, hvordan han Fordi Kaj kunne har gjort noget. man lavede kævlet og var over det. Ja, men det vil også skade hende, at hun har gjort noget. Det har hun nu gjort. Det er ikke engang, det er ikke så vildt. Ja, det er godt. Og så var vi nødt til at kigge noget. Jeg tror, jeg har planlagt at gøre det. Det var også meget. Så slår dem ihjel. Nej! Nej, nej. Det er ikke godt det her. Jeg har altid været spændende. Hvad har hun nu gjort?